Velkommen til Alt om italiensk fodbold, der denne aften har en forrygende engagement på en cirka 15 minutter, hvor vi skal kigge på Roma Club Danimarka, som de populært kaldes, den danske Roma-fanklub. Jeg har præsidenten, og det er et ord, der slet ikke er stort nok rent faktisk, med Jonas Vesterdal. Velkommen til. Jo, tak Jesper. Jeg er glad for, at du måtte være med. Det måtte du i hvert fald, og det er verdensklasse, at du gad. Det er en udsendelse, der kommer lidt på baggrund af min skribent inde på altomitalienskfodbold.dk, Kim Christensen, der har lavet for en 14 dage, 3 uger siden en reportage fra fanklubbens arrangement i Derby mod Lazio. Og i den forbindelse skal vi lige have nogle ord omkring historien af den her fantastiske fanklub, der befinder sig her i det her lille land. Jonas, dig selv, skal vi ikke starte med præsidenten ham selv? Hvorfor Roma? Ja, det er et godt spørgsmål, Jesper. Det hele, det startede med en argentinsk angrebsspiller tilbage i 98. Jeg forelskede mig i VM 98. Mr. Batty Goal, som jeg sad som lille 8-årig knægt der og synes han var simpelthen det største i hele verden. Og så begyndte jeg at følge først. Jamen det var ham, der betød noget for Fiorentina, og så skiftede han jo til Roma. Og så faldt man bare pladask på den klub. Og en angrebstrio med Montella og Totti og Batigol under Capello, det var jo, der var jeg fanget, og så har det bare holdt ved. Ja. Og jeg formoder, at du op til flere gange har besøgt stedet. Jeg har været, i det nye sted. Man vil jo gerne kunne være der hver weekend, men det har jeg ikke kunnet lade sig gøre, men det er der blevet til et par gange. Ja. Så. Bliver der en tur mere her inden sæsonen den render ud? Vi når ned og se kampen mod Juventus anden sidste rundt. Så vi krydser fingre for, at den kan afgøre et eller andet, men det kræver, at de dummer sig på et eller andet tidspunkt. Ja. Ja. Jonas, du er jo som bekendt, og som jeg startede med at sige, formand for klubben, den danske fanklub. Hvordan kommer den her fanklub, hvornår kom det i stand til ligesom at gro lidt? Jamen man kan sige, jeg startede tilbage i 2003, lavede jeg AS-Roma.dk, så det er jo en del år siden efterhånden. Ja. Og så med det her forum, hvor folk kunne jo skrive og diskutere Roma, der begyndte jo at ske mere og mere aktivitet, sådan at der var altså andre fans ude i det ganske danske land, og så begyndte vi jo så småt at mødes i København og se kamp på Pop & Sport. Og så var det mig og Mikkel Gottlieb, der ligesom snakkede om vi ikke skulle gøre noget mere ud af det her. Og det gjorde vi så. Fanklubben er jo næsten lige blevet 2 år her sidste weekend i januar. Ja. Så det er jo lidt over 2 år siden vi havde den stiftende generalforsamling, og så er det jo bare gået stærkt lige siden. Ja. Så ja. Og I er over 100 medlemmer i dag, ikke sandt? Vi har rundet de 100. Så det er jo fantastisk. Kan du komme ind omkring de forhold, som I har? Jeg ved, at de er... det er noget med, at jeres kontakter forholder sig til Roma og nogle officielle fanklubber dernede. Er det ikke sandt? Jo, det er rigtigt. Vi er under den her paraplyorganisation, der hedder ARC, som ligesom er i hovedbasen i Rom, som har direkte kontakter til klubben. Og så, hvordan kommer sådan noget i stand? Der må jo ligge et stort benarbejde. Jamen det, jeg kan sige, især den norske Roma fanklub har været en stor hjælp igennem, hvordan vi skulle stifte og starte, og formularer, og der var mange praktiske ting, der skulle styre på. Og der har de jo været en super hjælp til at ligesom sætte os i gang, så ja. I har nogle forskellige arrangementer kørende, det før omtalte Derby arrangement, som I holdt her for en 3 uger siden, og andre arrangementer, hvor I tager til byen og spiller lidt fodbold dernede i Rom inden en kamp, eller hvad det enten måtte være, hvor I mødes med de svenske og norske fanklub, er det ikke? Hvad er der ellers? Det er Krølben, er det ikke det hedder derovre? Jo, det er Krølben i København, der ligesom er stamstedet. Ja. Og det er jo fedt at kunne have sådan en aftale, altså, hvor...
Ja, præcis. Hvis jeg nu skulle melde mig ind i den danske Roma-fanklub, hvilken fordel vil jeg så kunne få? Så vil du kunne få, vi har en medlemspakke, som består af, vi har i år lavet, vi har lavet halsterklæder og t-shirt og en ordentlig røvfuld klistermærker, som de fleste af os vil synes er sjove. Og så får man et måned gratis abonnement til C-Sports, som jo er den direkte vej til italiensk fodbold. Ja. Og ja, så er der jo med medlemskort med medlemsrabatter til koldben, så der er billig kold fadøl og garanti for en hyggelig aften, så det er, hvad det indebærer. Fedt. 2 år gammel nu, siger du fanklubben, den er, hvilke mål bevæger fanklubben sig hen imod? Ja, det er måske svært at svare på, det ved jeg med. Hvad er dit personlige mål for klubben? Er det en milepæl ved de 200 medlemmer, eller er det, at de skal samles i hvert fald hver kvartal i Rom, eller hvad er målet? Der var mange gode drømme der. Altså, hvis man kunne tage i Rom hver weekend, så havde det jo været fantastisk. Man kan sige især, vi havde jo Coppa Italia arrangement her sidst, Coppa Italia finalen, som jo var stort. Det var med italiensk buffet og konkurrencer, og vi var jo så mange mennesker og så den på stor skærm. Så selvom resultatet ikke lige var så godt, så var det jo fantastisk at kunne være en del af sådan et arrangement. Så så bare håbe, at vi kan fortsætte med at kunne gøre det bedre og nemmere for danske Roma-fans at følge sin klub og skabe endnu flere fordele. Det er jo... Du er kort inde omkring asroma.dk. Kan du fortælle lidt om den? Hvor mange af jer, der styrer den? Er der et konstant nyhedsdrev på den? Der er forum derinde. Hvad indebærer hjemmesiden, og hvad kan folk blive informeret om derinde? Man kan sige, det er nok især forummet, der ligesom er hjemmesidens stærke side, fordi folk kan jo korrespondere på kryds og tværs og diskutere emner, men vi forsøger også at holde den opdateret med nyheder, men det er ikke altid lige nemt. Det er Mads fra Aalborg, som også er medlem af fanklubben, det er ham, der ligesom er administrator på den nu her. Han har overtaget den, fordi han var den tekniske, og så er vi et par, der skriver nyheder på den og laver de ting der. Så. Men det er jo lige så vigtigt at få, nu der er jo både Facebook og Twitter, og vi får de vigtige nyheder ud og reklamere for begivenheder på koldben hver weekend. Så det er jo at få meddelelserne ud til folk, ved jo, så de er bevidste om, at vi er der, og vi er aktive. Ja. Nu er jo så også sindssygt mange mennesker, jeg kan se ind på jeres Facebook-gruppe, I er, og det kan jeg selvfølgelig ikke huske nu, men der er bedre på det her med mange i et år, langt over 2.000 mennesker derinde. Ja. Det er imponerende. Jamen det er imponerende. Ja. Det er fedt. Andre, der får den her idé, som du fik for en 10-11 år siden, Jonas, som sidder med en lille gruppe af fans af Fiorentina, Milan, Inter, hvad lige de sidste råd til dem? Hvad gør de? Ja, det er jo at tage sig sammen og så få det gjort, få indkaldt til et møde. Det er jo... Vi havde jo hjemmesiden som aftalt dengang, og Facebook-siden, og det var jo det, og så starter det jo og udvikler sig så småt. Og nu er vi over de 100 medlemmer, så det er jo at starte et sted, så det er de små, så bare komme derud af, fordi vi kan jo sagtens bruge flere. Ja. Så. Og så er det jo sådan som I gør med at banke nogle arrangementer op, som I har over i København på Grølben derovre, og fantastisk arrangement. Ja. Så noget, der giver noget sammenhold. Jamen fordi nu er det jo, det er jo Roma, det handler om, men det er jo meget mere end det nu. Det er jo at møde, der er virkelig noget fællesskab i det nu, så det er jo fantastisk. Det kan jeg kun
sige, at de skal tage sig sammen og få gjort. Inden vi runder af, Jonas, Roma, de ligger jo i øjeblikket på en anden plads. Skal vi ikke lige have et bud af dig, hvor bliver det mesterskab i år, eller må vi lige vente endnu en gang med dem? Herre Jesper. Ja, den har vi ikke aftalt. Nej, den kommer. Jamen, jeg tror ikke på, at det er slut endnu. Jeg tror ikke på, at det er afgjort endnu. Jeg håber virkelig, virkelig, virkelig på, at det stadig kan lade sig gøre. Men Champions League er, altså, det er klart det vigtigste i år. Så kan vi godt leve med en anden plads. Nu det er gået så stærkt, og så må vi jo tage dem næste år stærkt. Ja. Det er klart. Jonas, jeg vil i hvert fald sige tusind tak for hjælpen, og tak for din fortælling om jeres fanklub. Det er fantastisk. Jamen, det var også lidt, Jesper. Og til jer derude, så er det aldermiddelslensfodbold.dk. Det er det. 24 timer i døgnet. Det er Karlsø, vi elsker hele tiden. God aften. Hej.